Hallo YouTube, det er Rico her. I dag vil jeg spille et eller andet nyt, der hedder Eats. Tror jeg, det hedder. Jeg har lige prøvet nogle af de første gange, sådan noget. Jeg ved lige, hvordan der man gør, når det er. Men det var det første level der. Og ja, det var et eller andet, jeg købte ind på Humble Bundle, tror jeg, det hedder. Eller noget meget spil. Men jeg vil da lige prøve det, og så optage det. Så I må så skylde, hvis det er ikke andet. Så til den, jeg ikke har prøvet før. Lad os da prøve.
Oh yeah, next puzzle. Nu kommer der sådan en ny her. Sej. Rigtig hvor lang tid det er, jeg spillede sådan noget. Men lad os klare den her bane, og så lad os da sige episode 1. Jeg skal sidde der. Men lad os da sige, at det var alt for det her meget mærkelige spil. Jeg kan lægge et link til Humble Bundle nede i beskrivelsen. Og ja, så ses vi nok en anden gang. Hej hej.